Goddag, mit navn er Lars Trak Rasmussen, og jeg skal tale lidt om, hvordan man får succes med tavlen. For det første, møderne skal holdes med jævne mellemrum, med en fast kadence. Ugentligt, dagligt, månedligt. Det andet, møderne skal være korte, cirka 15 minutter. Det tredje, man skal afholde møderne stående, gerne med ansigtet mod tavlen. Det fjerde, tavleføreren, den der fører diskussionen, det er lederen, det er nærmeste leder, for det er lederens ansvar. Det femte, mødet omhandler det, vi kalder Leans DNA, det vil sige, emnet er optimering af arbejdsprocesser i forhold til mål. Det sjette, informationen på tavlen skal være ud fra princippet need to know, ikke alt muligt andet information. Det syvende, diskussionen har fokus på, hvordan man reducerer spild i arbejdsprocessen, i flowprocessen. Det ottende, resultatet af tavlemøderne skal være kontinuerlige, synlige resultater, så folk fornemmer, at det batter at stå der. Det niende, tavlen skal være indrettet på en måde, så den er let at ændre, så den kan tilpasses efter gruppens behov. Og det sidste og tiende, de emner, der er oppe i diskussion, er emner, der alle sammen ligger inde for tavleføreren, lederens handlerum. Det er lederen, der alene kan agere.